And this is actually, this is joyful. I kantatens sidste arie står man som udøvende, synes jeg, for en interessant udfordring. Fordi den sidste arie i kantaten er, som stort set hele kantaten, i mol. Og for et nutidigt øre har vi meget let ved at associere mol-tonearter med noget mørkt, med noget sørgeligt, med noget truende, med en eller anden form for negativ følelse. Hvorimod, hvis satsen havde været i dur, ville det have været meget lettere, fordi det var i dur, at sige, jamen det her, det er glæde, det er dans, det er positivt. Så den her en-til-en-kobling mellem mol og dur, som vi ofte i dag betjener os af, er jeg slet ikke sikker på galt i barokperioden overhovedet. Fordi der er ingen tvivl om, at den sidste arie her, ich freue mich auf meinem Tod, jeg glæder mig til døden, jeg kan knap vente på, at det sker, det er utvivlsomt et glædeligt budskab. Der er ingen spænding, der er ingen konflikt mere. Dette er den forløsning, vi venter på. It's pure taste. Mm-hmm. It's pure taste. Mm-hmm. No. De er barbier. No. Okay. No. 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 Okay. The three ones. Okay. Do the whole thing with immense variety. Udfordringen for mig, synes jeg, er at spille en satsen så let og dansant og positivt og lejende, som jeg overhovedet kan. Og det er et meget, synes jeg, et godt eksempel på den tankeproces, som man som udøvende bliver nødt til at anvende, når vi prøver at fortolke Bachs musik. Jeg kunne spille en anden kantatearie, hvis jeg spiller næsten det samme musik. Samme instrumentation i øvrigt, stryger og obo. Men den kantate hedder Es reiset euch ein schrecklich Ende. Det musik her, som handler om dommedag. Som handler om pinslerne, som de fordømte skal gå igennem. Så, og den vil man naturligvis, den ligner præcis det her stykke musik. 3/8 del, stryger og oboer, mol. Men den ville man naturligvis skulle spille på en fuldstændig anden måde. Så jeg håber, at vi med sidste satsen i Ich habe genug kan nå den lethed og den dans og den glæde og den forløsning, som i sidste ende er kantatens budskab.